Billedet hedder Bøgeskoven i maj. Det er malet af Peter Christian Skovgaard i 1857. På det denotative niveau ser vi 6 mennesker, piger og en hund. Der er bøgetræ i baggrunden. Herfra på det konnotative niveau. Her kan vi se, at folket på billedet er piger, som jeg sagde tidligere, som er inddelt i 2 grupper. Hvor 2 af pigerne går med hunden, og 4 pigerne sidder og hviler sig, måske endda snakker. I forhold til tiden billedet blev malet, er pigerne klædt i tidstypisk tøj. Det er også gældende for farven på tøjet. Selve perioden, det billede er malet i, er kendt som romantikken. Men af ren genretræk er romantikken især kendt for at vise det gode, det smukke og det dejlige ved Danmark. Det specifikke viser en smuk majdag i en bøgeskov. Pigerne hygger sig, og der er intet grimt på dette billede. Derudover er billedet også naturalistisk. Der er ikke noget på billedet, der virker forkert. Billedet kunne lige så godt være taget med et fotografiapparat. Jeg vil mene, at det vigtigste på billedet, selvom den hedder Bøgeskoven i maj, er pigerne. I denne tid var det normalt at tage til skovene og andre afstressende steder om søndagen, hvor der var tid til at, quote unquote, flygte fra den travle hverdag.